se, hvor det er, jeg skal have billeder. Jens, han sender dem til mig, så kan jeg sende dem til dig. Det kan jeg sgu ikke finde ud af nu. Det må være nogle fine suiter, dem under brovæggen der, hvor de har vinduer ude også. Queen Mary. Det er en oplevelse, det har vi fandme aldrig set før. Kan du lide det? Det er godt, du kan speak lidt. This is the Queen Mary II of Hamburger. Hamburger Queen. Pauli, Harborstrasse. Og nu er der juledamperne derinde også. Jeg ser lige folk, der står under broen. De tror det. Der var en lille juledammer indenom også. Det er mig, der ikke engang har slæbebåd, hva'? Helt flydende hotel. Den skal vi ud og sejle med, når vi bliver gamle, Thomas. Ja, det er næste uge. Så er vi ved at være gamle. Den er godt nok stor. Thomas, det har du aldrig oplevet før. Ikke den der? Den store dame, der kommer lige forbi dig. Det har jeg sgu ikke. Prøv lige at tænke dig, hvad der er suite og lort. Prøv at se alle dem der balkoner ud til. Og der er lige så mange, der bor inde i Skive. Ja. Kæft, den er stor. Lidt dernede. Queen Mary, Southampton.